Har du altid drømt om at have medvind på cykelstien, eller være den mest irriterende på dit kontor, eller være indehaver af en vaskeægte tryllestav? Så skal du se med nu, fordi godmorgen, David Guldager. Godmorgen. Vores husven i gadgets. Normalt, David, når du er herinde, ikke? Så plejer du at have ting med, der ligesom hænger sammen på en eller anden måde. Ja, vi har et tema. I dag der har du været nede i rodekassen og finde nogle helt fantastiske gadgets, som overhovedet ikke hænger sammen, korrekt? Fuldstændig. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Og lad os da starte med tryllestaven. Ja, det er faktisk helt imponerende, at man kan faktisk få nutidens tryllestav. Og det er lidt derhen af os, når vi sidder med fjernbetjening. Og det her, det er altså fjernbetjening, som du styrer med bevægelser. Så man sidder foran fjernsynet fredag aften, skal jeg se Vild med Dans, skal jeg se Talent, skal jeg se det ene eller det andet live-forbring? Gerne med Harry Potter hatten på, og så har du også tryllestaven. Og hvordan fungerer den så? Ja, altså du inkorporerer en masse ting, der altså, du kan tage en hvilken som helst fjernbetjening, og så du skal lige knappe to gange her, så kommer den i gang, og så kan du begynde at lære den ting. Og det vil sige, der er sådan en infrarød heroppe, så ja. Du tager fjernbetjeningen mod tryllestaven, og så lærer den bevægelsen og siger, at den her bevægelse skal betyde, at jeg skifter kanal eller jeg skruer op. Og så er det simpelthen, at du kan sidde foran fjernsynet og sætte et hernede, ja. Og så kan man simpelthen meget med en bevægelse ligesom sige, så skifter jeg videre til RD, ZDF, og helst tilbage igen til noget ordentligt kvalitets-TV. Lige præcis. Det står også knivskarpt, det der kan man se. Jeg kan godt se, den kræver lige lidt. Men man kan, altså jeg kan også slukke den her. Sådan. okay, det ser lidt dumt ud, men det er da sjovt. Det er skægt. Altså jeg vil sige, det er skægt foran fjernsynet i hvert fald en enkelt aften. Jeg tror, hvis jeg skal lige hurtigt skifte over, sådan, så vil jeg ikke foretrække en tryllestav til at gøre det, men det er meget skægt. Den hedder Chimera. Hvad koster den? Den koster omkring 1000 kroner. Ja, under 1000 kroner, men det vil sige, for Harry Potter-fans og andre troldmandslærlinger, så kan du måske være meget skægt. Så er der denne her. Det er den gode gamle Cubix-terning. Yes. Som så er kommet i trykfølsom. Og det er en touch-cube, hedder den. Ja, touch-cube. Som, jeg ved ikke helt, hvorfor man lavede noget, der allerede fungerer. Den siger noget. Ja, den siger mærkeligt noget. Du kan se den her. Og hvad er, så går det så simpelthen ud på, at man selvfølgelig skal have alle farverne i stedet. Hvordan fungerer det på at vise det? Ja, altså, nu sætter den altså, det er simpelthen trykfølsom. Alt det ovenpå her, det er trykfølsom. Jeg kan ikke ramme siderne her og gøre noget, men ellers så kan jeg ligesom tage fingeren, og så kan jeg lade den glide fra, ligesom almindelige professor-terninger. Ja. Og du kan også se, det er lidt besværligt. Det reagerer ikke helt, som det skal i altså, i stedet for at sidde med en almindelig professor-terning, så fungerer det jo. Og det, jeg kan ikke helt forse, hvorfor man skal lave noget, der allerede fungerede fra starten af. Det der, så du vil anbefale den gode gamle analog Kubricks i stedet for den her? Altså, den er meget skæg, den er meget flot i mørke, og man kan visse ting med, den kan løse sig selv. Så kan den klare det hele, uden du behøver så give dig i kast med dig. Det er selvfølgelig meget smart, men... Hvad koster den? Koster 800 kroner. Okay, der er den så. Nu til gengæld til det, jeg synes, der er noget af det sejeste, du har taget med. Der skal vi lige vende os om og kigge hernede på gulvet. Ja. Fordi der står en USB Rowing Missile Launcher. Yes. Og nu kører Anne, vores fotograf, hen og prøver at fange den. Den sidder du så herop og styrer ved din computer, ikke? Ja. Du har et almindeligt program, der sætter den til. Ja. Computeren, og så kan du simpelthen bare styre den med piltasterne og page op og ned, så kan du ligesom køre den. Og det bedste af det hele, den kan jo også fire away. Kan du prøve at se, om du kan ramme Anne, der står bag kameraet? Måske ikke, Rita, kan du fange Anne, der står med kameraet? Kan du bare over på Anne, og så prøve at se her. Yes. Og så lad os prøve at se Anne, så lad os se, om du kan ramme hende. Hvilken præcision. Så det vil sige, at vi har trådløst for sin computer. Så kan man på kontoret sidde og dirigere den her rundt. Du kan både være lidt af et røvhul, og også kontorets farligste mand i hvert fald med den her. Ej, det er eddermame genialt, det er, prøv at se. Så Anne, pas på. Oj, ja, det var Rita. Det vil jeg bruge hele dagen på redaktionen. Ja, men det er nærmest virkelig skik. Og ved du, det sjove er, i fredags ude på redaktionen, da vi legnede det her indslag op med den her, der var der op til flere kvindelige redaktionsmedlemmer, der sagde, hvad skal vi bruge den til? Ja, hvorfor? Er det i går aftes, da jeg sad forberedt med den, du sagde min kæreste, hvad skal man bruge den til? Og så sagde jeg, det ved jeg godt. Ja. Det er rigtig, er det sjovt. Det er sjovt. Ja, det skal man lige præcis også med, sammen med min kone, hun var også, det kan jeg simpelthen ikke sige, det skal ikke. Det er jo plat, det der. Men det er jo bare skægt. Hvad koster den? Ja, den kostede omkring, var det 300 kroner, tror jeg, det var. Det er et fund for penge, det kan jeg sige med det samme. Nu startede vi jo den her blog her efter nyhederne med, at Camilla, hun cyklede rundt derude, og Camilla på den her elcykel. Og hvad er der at fortælle om den her cykel, David? Jamen altså, det er en elektrisk cykel, som
Som du kan se, det er en meget anderledes elektrisk cykel, hvor de normale de her bedstemorscykler, ja. hvor batteriet sidder på bagsiden. Så er det her en bycykel, som altså har en rød turboknap, som man kan se der. Man skal stadigvæk cykle en gang, og så kan du trykke turboknappen ind, og så er du altså afsted, og du kører det, der hedder 24 km i timen. Alt over, så hedder en knallert, så man må ikke køre mere end det. Jeg tror altså, den gør det. Med medvind og el i hjulet. Camilla, hvordan er den at køre på? Jamen, den er super sjov. Altså, den har lidt problemer herude i gruset ved Tivoli, men det fede, det er jo, at man kan køre op ad bakke uden at skulle træde rundt. Ja, det er lige det. Men som ungerne herude lige påpegede, det var, man skal jo have hjelm på. Det har vi glemt. Det er faktisk rigtigt. Ja. Og hvor stærkt føler man så, den kører, når man trykker på den der turbo-boost-knap? Meget, meget hurtigt, kan jeg sige. Men der har ikke været nogen skader herude. Men det er super fedt, man kører op ad bakke uden at træde rundt. Og du ser her godt ud på den, vil jeg lige sige. Og det hænger altså godt sammen med, at den jo er designet af en af designerne bag McLaren-racerbilerne. Ja, lige præcis. Så der er virkelig gjort noget ved det, og man kan se de små detaljer ved den. Og så du sætter simpelthen bare selve cyklen til strøm, til nettet osv., så kan den klare omkring 20 km på en enkelt opladning. Og hvor ofte skal man oplade den så? Ja, jeg oplader den i hvert fald hver nat. Den her en opladning på 3 timer, men hvis man bare har den stående en hel nat, hver gang du kommer hjem, så er den klar til at køre på arbejde næste morgen. Men hvad koster den her, David? Ja, man skulle tro, den var rigtig dyr, men den koster altså kun 11.000 kroner. Og det er altså sådan en, man godt kunne komme til at se det i København, eller undskyld, i hvad også i København på den sags skyld, men i Aarhus, i Varde, i alle andre byer i hele landet. Kommer i hvert fald til at se mig på den, for jeg er blevet helt vild med den. Er det? Det er også en god cykel, udover at den er elektrisk. Så vi er enige om, at The Missile Launcher og cyklen er de brugbare af dem her, der var med her. Det er dem, jeg allerede har. Dem skal jeg have fat i. Tak, Ulla. Det er altid en udsøgt fornøjelse, når du er på besøg på vores hjemmeside. GodTV2.dk, der kan du se eller gense de her gadgets.